Amager Ro- og Kajakklub holder åbent hus for nye medlemmer i deres helt nye klubhus. Jamen, vi vil gerne fortælle lidt om klubben og benytte chancen til det. Også vise lidt rundt. Jeg er mødt op for at se, om det er noget for mig at skulle ro. Og så er jeg mødt op for at se, hvad det er for nogle mennesker, som der kommer et sted som her. Og Heidi er ikke blevet skræmt af indtrykket. Det er bestemt godt. Altså man kan mærke, at folk, som der er her, de lægger rigtig meget energi i det, og de har lyst til at være her. Og de fortæller meget entusiastisk om det, og det er jo noget, der smitter af, og noget, der gør, at man får lyst til at prøve kræfter med det. Stemningen var også det, der fik Marie til at falde for klubben for 5 år siden. Første gang jeg cyklede ned forbi for at aflevere en indmeldelsesblanket, der var der ligesom tøjsnore med tøj, der var faldet lidt ned, og det der gamle træhus, vi havde før, der var sådan lidt kolonihaveagtigt. Jeg synes, det virkede hyggeligt og sådan lidt hjemligt. Men i år kan ARK byde de nye medlemmer velkommen i et splinter nyt klubhus, i stedet for det gamle kolonihaveskur. Det gamle, det var så rådent, så det kunne ikke renoveres. Det var nødt til at blive revet ned. Nu er alt fint og nyt, men et af ARKs særkender er flyttet med. Men ellers er det vores fælles bad, her hvor alle de klæder op sammen. Og i hvert fald et af de mulige nye medlemmer er ikke skræmt. Er fællesbadet? Nej. Nej, det tror jeg kun er hyggeligt. Medlemmerne vil have den fælles omklædning og bad med over i det nye klubhus. For det her meget af hyggen efter turene foregår, og de næste bliver planlagt. Det er simpelthen mødelokalet, det er ude i badet. Men det er ikke kun roklubben, der bygger nyt. Hele kvarteret rundt om ARK forandrer sig med rivende hast. De slidte værksteder i det gamle havnekvarter på Islands Brygge bliver afløst af dyre lejligheder. Vi er meget spændt på udviklingen nu, fordi nu er det jo lige pludselig et område, hvor der er et nul bagefter på årslønnen. Så måske er det en anden slags medlemmer ARK får i fremtiden, end der er nu. Det er meget blandet. Tit har man måske tendens til at omgive sig med folk, der laver lidt det samme som en selv. Men da jeg startede her, der var det simpelthen folk fra så forskellige brancher eller studier. Det var alle mulige forskellige mennesker. Men faktisk vælger klubben ud i sine ansøgere. Lige mange kaniner i robåd og kajak, og så ellers dem, man tror, der er mest roning og klubliv i. Så ungdom kan altid komme ind i klubben, og studerende er også det bedste at få ind, fordi de er meget mere aktive. I forvejen er det noget af en forandring fra dengang en gruppe unge var med til at genopleve klubben i midten af 70'erne. Det er jo arbejderklassen. Vi havde hele Amager som opland og så Sydhavnen. Men i dag betyder Sydhavnen de luksuslejligheder, der skyder op rundt om klubben. Så vi får flere henvendelser fra ældre mennesker, der flytter ind. Der bare egentlig vil bruge klubben som en form for vinterbadeklub. Og en andre ting end bare roning. Og dem takker vi pænt nej til. Vi vil gerne være aktive. Alligevel tror Per, at de nye omgivelser kan ende med at forandre ARK. Og vi kan gøre det samme om 20 år. Det tvivler jeg på. Jeg tror, at der bliver stillet større krav ved, at lige pludselig så kommer dem med en anden livsstil ned og får en større indflydelse i klubben, og dermed også stiller nogle større krav. Det var fordi, jeg kiggede efter kun 10 kilometer. Jeg kom i tanke om, at der var noget nøgle det her siden.